Goddag og velkommen til mandagens Frokost TV. Her er vi klar med Golfmagasinet, hvor vi blandt andet følger årets premiere i Elitedivisionen i Holstebro. Vi var også med, da årets første ekotur blev afviklet i Sønderjylland, men allerførst skal vi til VM i isgolf i Grønland. Vi er på vej til VM i isgolf i Grønland, 600 km nord for Polarcirklen. Ude på fjordisen var der 2 dage før afviklet lokalmesterskab i longdriving med flere interessante deltagere. Men her, deltagerne i isgolf fra blandt andet Australien, England, Tyskland og Sverige, ankommer til julemandens ferieby Uummannaq. Der bor omkring 1600 og endnu flere slædehunde. Byen rummer både politi, sygehus, skole, fiskefabrik og hotel, der de næste dage er samlingssted for spillerne. Gentlemen, welcome to Uummannaq. Anybody know what Uummannaq means? No. It means heart. Heart? Heart. Hvad forventer du dig af de næste par dage ellers? Hvis vejret holder, så forventer jeg nogle super golfdage. Folk med røde næser, gode oplevelser, grin, smil, god golf. Det er mine forventninger til det. Nu er det første gang, du er med til det her. Du havde nogle betænkeligheder, ved jeg, at komme herop. Hvad siger du nu, du har været her et par dage? Ja, nu man kan ikke andet blive imponeret. Altså, det er urealistisk. Altså, man har hørt fra mange, hvor godt det er, men man tror ikke rigtig på det. Og pludselig står man derude selv, og isbjergene, og det er helt fantastisk. Det er det. Så nej, jeg er en firm believer i ice golf nu, det må jeg sige. Men også hårdt arbejde. Så er der nogen herovre. 6, 7, 8. 2 dage før spillerne kommer, skal vi altså lige have anlagt golfbanen. Nå ja. Spiller derhen, Der. så tilbage. 308, Kaj. Der bliver vi nødt til at have en sikkerhedsafstand der. Det er hårdt arbejde det her. Det ser meget fint ud, gør det ikke? Jo, gør det ikke? Sådan. Så det her hul 3, det kan hedde Kap det gode håb, eller noget. Ja, Henrik, så har vi fået gruppen herop. Hvad siger du så? Det synes jeg bliver et rigtig godt mesterskab. Flinke mennesker. Folk, der er kommet for at spille golf, men også folk, der er kommet for at hygge sig. Det kan ikke andet blive sjovt. Det er næsten som en lille familie med det samme. Ja, det er helt vildt, ikke? De har været her i 20 minutter, og der bliver grinet, og der bliver snakket, og drukket pilsner, og det fryser 20 grader, men alle er på vej ud for at træne nu alligevel, så... Du sagde til forsamlingen eller spillerne, at nu skulle de være lidt opmærksom på forskellige ting. Hvis nu der kom en isbjørn og tog deres bold, så fik de lov til at smide en ny. Ja, det var også for at give den lidt gas. Faktisk så ser man meget sjældent isbjørne her. De findes oppe i bjergene, men det er jo sådan noget, de synes er morsomt. Men den med åndehullerne til sælerne, den var god nok. Den er nemlig god nok, ja. Altså, der er jo masser af sæler i området, og de har åndehuller, og man kan ikke rigtig se det. Så chancen for at få en våd sok, den er absolut til stede. Og du taler af bitter erfaring. Ja, jeg gik i til knæet her anden dagen, så det er rigtigt. Og det er koldt. Første dag prøverunde, så vi tager op og ser det hele lidt for oven.
Ladies and gentlemen, welcome to the World Ice Golf Championship 206 on the Uummannaq Ice Links. Turneringen skudt i gang. Stephen Cunningham fra Australien havde rejst 20.000 kilometer for det her. De lokale redningsfolk også på plads, klar med en stige, hvis uheld derude. Udstyret naturligvis lidt anderledes end normalt. Også her på isen gælder det om at få tid godt op. Luke Murray fra England, fuld driver. Første hul par 4 på 285 meter. Have a good one, guys. Og verdens bredeste fairway. Isen omkring 30 cm, nedenunder er der 600 meter vand, og så er der isbjergene, der kan være farlige, derfor også en sikkerhedszone, som skal respekteres. Og det bliver en barsk omgang her på første dagen. Blæst til dels overskyet, men der kæmpes godt. Det tynde lag sne på isen betyder, at bolden opfører sig nogenlunde som på en normal fairway. Og så handler det frem for alt om at holde sig varm. Og greens, heroppe hedder de nu whites, ret hurtige. 9 huller om formiddagen, frokostpause og de samme 9 igen om eftermiddagen, og foreløbig ingen ændring i vejret. Her er så en af favoritterne, Jason Cunningham fra Australien, spiller fra handicap 1. Et par af hullerne ligger tæt på isbjergene, og de er som sagt ikke sådan at spøge med, kan pludselig begynde at vippe, og så brækker isen op. Normalt må man jo ikke røre sin egen pottelinje, men her er det lige omvendt. Man må skrabe den fri. Og det er Luke Murray. Han er ved at gå en rigtig god runde. Han er 8 over par. Og det er en birdie, så er han 7 over og lægger sig i spidsen efter de første 18 huller. Jason Cunningham fra Australien har også lige fået sin linje skrabet fri. Har spillet rigtig stabilt, men får ikke rigtig nogen pot i. Og de fleste af deltagerne ved at finde ud af teknikken. Og dermed slut på dag 1. 2 gange 9 huller. Cunningham på anden pladsen. Dag 2. Vi er i gang med de første 9 huller. Luke Murray fortsat i spidsen foran australieren Jason Cunningham. Her på 7. hul par 5. Også. Ja, hvad sker der? Jeg tager den nu lige med ro, siger Jason Cunningham. På mindre end 15 sekunder sætter Luke Murray sin sikre føring over styr. Og hvor mange blev det? En 9'er. Så bliver det svært for Luke. Jason Cunningham i spidsen. Hans anden slag på 9. får en sikker par.
og klart i spidsen før eftermiddagens sidste 9 huller. I'm in front at the moment. Hopefully I can stay there, but a couple of people are going to try and hard to come and beat me, so have to try and hold them off. How are you going to play? Are you attack? Yeah, well, this morning I felt sorry for him. He's come all the way from Australia, so I thought I'd better give him 6 or 7 shots and make the afternoon interesting, a bit of a challenge for me. And so I think we're going to go at it together, and hopefully we'll make it an interesting finish. Det er blevet en søndag eftermiddag. Folk inde fra Uummannaq skal lige ud og se, hvad det er, der foregår. Local boy her. Dresscode i orden. Tyskeren Martin Meder vinder nettorækken. Jason Cunningham fortsætter sit flotte spil. Har nu helt styr på matchen. En anden tysker, Ernst Otto Reh, på vej i mål. Og nu er det blevet en højfjeldsvejr og soft ice, og endnu sværere at få rull i bolden. The local boy with a final par. Ja. Det siger sig selv, at VM i isgolf er spektakulært og tiltrækker folk, som simpelthen vil prøve, hvordan det er at spille golf under så ekstreme forhold. Cunningham på 18. par 4, hans anden slag, ligger til en ny birdie. Luke Mary, der førte efter de første 18 huller. Hans tredje slag. Skal vi ikke holde ud? Så venter vi til han. Jason Cunningham og hans far klar til sidste pot. Men først Luke Mary. Den her for anden pladsen alene. Og så vinder pottet. Det mange spørger om er, om det bliver gentaget næste år. Ja, det gør det i hvert fald. Det synes som om, vi har Chivas Regal med som sponsor, så der bliver lidt penge. Det er jo dyrt at få sådan noget op at stå, så det kræver lidt hjælp fra nogen, der synes, at det er sjovt. Så jeg er næsten sikker på, at den er god nok igen. Han er kendt som studievært her på TV MidtVest, men hans store hobby, det er golf. I foråret fik Kai Hartmeyer et tilbud, han ikke kunne sige nej til. Vi kører! Han går, og han går. Det er altså holdt det her. Det kører for Kai Hartmeyer. Han tæller skridt, måler meter og skriver tal. Han har fået job som golfbanearkitekt på Grønland. Vi er i Uummannaq, 600 km nord for Polarcirklen. Byen ligger på en ø ude midt i fjorden. Og ude på fjordisen skal Kai Hartmeyer sammen med Henrik Holm lave en golfbane. Når solen kommer til at stå i det isbjerg der, så bjergene og det hele, det er altså simpelthen. Det er så smukt, at slet ikke falder. Det tager normalt 2 år at lave en golfbane, men her har de kun 2 dage til opgaven, og så skal banen stå færdig til verdensmesterskabet i isgolf. Isen er omkring 30 cm tyk. Det er hårdt arbejde det her. Det ser meget fint ud, gør det ikke? Jo, tror du ikke? Og nedenunder den kommende golfbane er der 600 meter fjordvand med masser af fisk og sæler.
så kommer der et fint par træhul der ind mod isbjerget. Op mod isbjerget, ja. Det er godt nok. På grund af tidevandet hæver og sænker isen sig med 2 meter. Men isbjergene de står fast på et skær dybt nede på fjordbunden. Golfbanen skuer altså op og ned af isbjergene med fare for at slå revner. Så der bliver vi nødt til at have en sikkerhedsafstand der. Men så gør vi det, at vi laver enten en stribe eller får et eller andet op, sådan der er out of bounds derinde. Det vil sige, hvis man slår sin bold derind, så må man ikke gå derind. Nej, det er rigtigt. Så må man bare lade bolden ligge. Så er den lost, og så må man tage en ny, og det koster selvfølgelig nogle ekstra slag. Og det er det, der er ideen. Ja, det her, det er nødvendigt. Kaj, man siger, at du har næse for at lave golf. Ja, men man skal også passe på at ikke stikke for næsen alt for langt frem nogle gange. Hey! Er vi nede ved vandet? Ja. Hold da op, ja. Men der kan du se, det er sgu ikke helt ved siden af, at vi skal passe på her ved det bjerg. Nej. Men den er godt nok barsk, solen i dag. Ja, nu er vi i gang med at slå det der telt op, hvor vi skal have scorerapportering og sådan noget. Så skal vi så have sat 10 steder og 150 meter markeringspæl. Og så skal vi have lavet hullerne. Og det er nogle ordentlige fætter, de der huller. Her har vi så hul 1. Og den skal så lige tukkes ned i isen med sådan en isbyd. Der kommer en af de lokale og gør det. Tror du, isen er så tykt? Det vil vi håbe. ellers kommer der mange bolde jo. Og bilen er så endnu. Water in the hole! Det er fandme ret tykt. Nej, det er det sgu ikke. Nej, sidste år blev det aflyst. Der var isen alt for tynd. Hvorfor bliver det rundt på de her huller? Jamen, der er sket det, at kommunens folk de har fundet ud af, at isen er for tynd lige her. Derfor har de flyttet teltet. De er bange for, at hvis der er for mange inde i teltet, så braser isen sammen, og det er jo ikke så smart. Fordi der er altså bare lige 500-600 meter dybt her, og længere ude der er der 1200 meter. Så derfor, men vi kunne bare flytte lidt rundt på hullerne. At der er en enkelt eller to, der spiller her, det gør ikke noget. Det de er bange for, det er, hvis der er en hel masse, der står her. Sådan. Yes. Det første slag, VM Isgolf 2006. Der var jo out of bounds. Det var også et elendigt slag. Jeg har slået det første slag derovre. Har du det? Ja, over på par 3-hullet. Ja. Sådan en rescue-køl på 100 meter, der var langt over. Så målene passer fint nok. Så er banen færdig. Nu skal den bare prøvespilles. Har vi den? Okay. Lidt højere. Ja, det er så første gang, vi prøver det. Spiller den golfbane, vi selv har lavet. Inden vi er. Der er ingen tvivl om, at det bliver en banerekord. Nej, det gør det i hvert fald. Nå, 2 par i træk. 2 nydelige par. Nu skal jeg da passe på, at jeg ikke får klø her. På greens klipper man normalt det fine græs. Men her hedder de whites, og her er tromlesneen fin og jævn. Jeg tror da ikke engang, der behøver at være noget med noget kant eller noget. Hvorfor skulle der være det? Ja, men det tror jeg også, fordi hvis den der kant, så må man lægge fri hele tiden og dit og dat. Så det der er fint. Det er super. Ja. Jeg synes, du falder lidt af på den. Bortset fra retningen, så er det helt... Det var meget godt.
VM i isgolf kan begynde. Men først skal den snart verdenskendte golfbanearkitekt give interview til brasiliansk tv. Jeg hedder Kai Hartmeier, jeg er fra Holstebro Golfklub i Danmark. Jeg spiller fra handicap 5, og jeg glæder mig. Det eneste jeg er bange for, det er hjørnene. In English? In English now. In English now. Okay. I'm Kai Hartmeier. I come from Denmark and play from handicap 5. I'm afraid of the polar bear. Okay. Great. So great. I'm afraid of the middle fall. One small step for man, one giant flag for the Hartmeier design. Yeah. Kai Hartmeier fik selv en tredjeplads ved VM i isgolf, men nu er golfbanen i Grønland smeltet, og Kai Hartmeier er tilbage her på TV MidtVest. Til slut et kig på frokost-tv i morgen. Kl. 11 trav fra Skive, 11.30 set og sket, og 12.12 MidtVest Nyt. Dronning Margrethe elsker at male, men hun hader graffiti. Derfor skal det væk. Og det kom det i dag. Nu er der nemlig kun 2 uger til dronningens besøg. Mere om smukkiseringen af Struer i vores udsendelse i morgen. Tak for nu og på gensyn 22.20.